Til noget, jeg har drømt om at skrive under på min første professionelle kontrakt. Og så er det dejligt, at jeg har skrevet under med FC Copenhagen. Det er altid en drøm. Det betyder rigtig meget for mig. Og det er noget, jeg har brug på at få. Og så er jeg glad for at kunne skrive sådan noget. Jeg viser lidt, hvad jeg kan på første hold. Og det har givet mig chance. Og så har jeg selvfølgelig taget imod den. Og gjort alt, hvad jeg kunne. Og gjort mit bedste. Det er godt, kan lide de ting, jeg gør. Jeg har gjort noget godt siden, at det... Det giver mig sådan en stor hylde, så det er fantastisk. Daramy ind i strafbarfeltet. Daramy stadigvæk. Skud finde det. Åh, så sender han det lige i nærmeste stålbæger. Mohammed Daramy får lige kørt opdateret, parkeret i top. Han er op på tjentjentet, så går rigtig langt, langt. Interesse for udlandske klubber.